Så er det påske, og vi skal have lavet marcipanæg. Og det, til det skal vi bruge vores marcipanægruller. Og vi skal have lavet tre forskellige slags. Hasnødekrokant, appelsintier og lakrids. Og det lavede du klar tidligere i dag, Martin. Så det, nu er vi klar til at gå i gang. Nemlig, det gjorde jeg. Hakkede hasselnødder bliver ristet sammen med sukker. Og lige om lidt, så skal vi have det her nuka på. Og her har vi appelsin, der er ved at simre sammen med sukker og vand. Så bliver nougaten lige æltet godt ind. Ja, nu sagde vores mand ude på Broholt Gods, at der ikke måtte komme saft ned i marcipanen. Men i opskriften, der står der, at de skal være saftige. Så lad os prøve. Vi prøver. Vi prøver lykken. Så skal det æltes godt. Okay. Det var så den første. Det skal vi have gang i den næste her. Så vi skal hakkes lidt. Hov, hvad sker der der? Ikke noget. Det bliver jo helt anderledes crunchy. Ja, det bliver så lækre. Det var den anden. Og så skal vi have chokolade. Jeg kysser den til sidst. Og der har du to forskellige slags. Ja, jeg har lakridspulver og lakridsgranulat. Jeg tænker, vi tager lakridsgranulaten oven på chokoladen bagefter. Det var den sidste, og så er vi klar til, at de skal rulles. Så skal du ligesom skære af, så det rammer 11 gram. 11 til 12 gram. Ja, okay. Er det godt? 10 gram. 10 gram. Lige lidt mere på, kan vi lige tage lidt af de her klatter måske. Så er det godt. Er det nemt? Som halvt. Og så prøv at skære af, og så se om du kan ramme 12 gram. 12 gram. Kan prøv at lægge den der her. Wow, 12 præcis. Smart. Tror du, du får to klinger? Det kan man vist godt. To klinger. To klinger. Nu skal marcipanæggene stå tør. Derefter så overtrækker vi med chokolade. Prøver vi med en chokoladegaffel. Så er det den hvide chokolades tur. It looks nice. Den hvide chokolade, den er meget flydende og lækker at arbejde med, og giver nogle vildt flotte påskeæg. Så har vi lige lavet en improviseret holder her med en appelsin og en tandstik. Det her er jo lakridspåskæggene, så nu får jeg også lidt lakridsgranulat drysset ud over. Det bliver godt. Ja, vi mangler lige lidt finish på detaljen, må man sige. Men det har været rigtig sjovt. Formen, den virkede rigtig godt. Det var rigtig sjovt at rulle påskæg. Vi har også en, der er en tand større, så æggen bliver cirka dobbelt så stor. Men nu starter vi lige med den her størrelse og skal nyde vores chokolade.